Det her er en revolution inden for opmåling. Vi kalder den CoviSlam, og med den kan vi opmåle komplekse geometrier i 3D, som for eksempel bygninger, eller her, hvor vi er en kalkgruppe. CoviSlam fungerer ved, at der sidder en laser, som registrerer tilbagekastningen fra for eksempel væggene. Den skal holdes i bevægelse. Opmålingen foregår i gåtempo. CoviSlam er også velegnet til at opmåle snævre og komplekse gange som den her. Vi har jo brugt vores CoviSlam i mønstrede kalkgrupper, fordi CoviSlam er egentlig oprindeligt udviklet til faktisk at lave opmåling i miner og dokumentere miner. Den nordlige del af minerne har aldrig været opmålt før. Vi har set en stigende efterspørgsel fra vores kunder på en hurtigere registrering af deres bygninger. Og der er CoviSlam meget velegnet til at dokumentere primære bygningsdele som gulve og vægge og lofter, dørhuller, vindueshuller på en meget hurtig og effektiv måde. I sammenligning med de traditionelle metoder, som f.eks. målebånd eller traditionel landmåling. Som udgangspunkt så har vi erfaret, at vi sparer ned til en tredjedel eller en femtedel af den tid, som man ville have brugt ved traditionelle metoder. Her ser vi et eksempel på punktskyen fra Rådhuset i Helsingør, hvor det, som man kan se her, det er, at den her dataindsamling, den her opmåling, den har taget en halv time. Og sådan en type opmåling vil med traditionelle metoder tage forholdsmæssigt meget, meget lang tid, fordi der er masser af trappeopgange og små tårnrum, der skal måles med i den her type gamle bygninger. Det vi ser her er et eksempel på en bygning, vi har scannet for Københavns Universitet. Og det vi ser er jo så punktskyen, som det direkte output fra CoviSlam. Der kan vi så gå ind og lave sådan nogle snit, for eksempel i et lodret snit her igennem bygningen, hvor vi kan se alle de enkelte kontorer. Det snit her, det bruger vi til at lynhurtigt gentegne rummenes dimensioner, så man for eksempel kunne tegne en 2D snittegning ud af det her lodrette snit igennem bygningen.